Men fortæl lidt om dig selv. Jamen, jeg hedder Emil, og jeg er 19 år gammel, og så går jeg på BG. I dag kan I få lov til at følge mig sammen med min bedste ven, når vi skal ud og fiske. Jeg er simpelthen bare så glad for, at du vil komme med mig herud og snakke i dag. Ja, det er jo det, man har venner til. Ja. Jugo? Ja. Simpelthen lækker sådan. Tak skal du have. Ja, det er så let. Jo, en bedste ven er jo en, man altid kan snakke med, som altid er der for en, når man har brug for dem. Og den loge er rigtig god. Der er lige, der man ringer, ikke? Så det er super. Der er faktisk bare noget, jeg gerne vil snakke med dig om. Ja. Du har også været lidt mut på det sidste, synes jeg. Ja. Jamen, der er bare så meget, der er galla og fravær, og ja, så bare generelt med skolen, det er vildt stress. Ja, der er mange ting, men det med galla, har du fundet dig i en pakke? Jeg har tænkt på hende, der hedder Petrea. Hun er meget sød. Petrea, ja. Tror jeg faktisk, jeg har haft i tysk. Ja. Hun var elendig til grammatik, du. Ja, okay. Så var der Iris. Yes. Ja. Virkelig. Nej. Synes jeg. Nej? Nå, okay. Men inden du går, Birke, så er det bare fordi, at der er ting, jeg har tænkt på. Det er mit fravær. Dit fravær? Ja. Hvad er der med det? Ja, det er altså på 70%. 70%? Ja. Er det noget, du kan ordne? Så du det? Ja, er det skriftligt? Det er fysisk. Fysisk? Ja. Ja, hvis du lover mig, at du kommer lidt mere, så kan mor nok ordne det. Tak. Det er jeg så glad for. Det er jo bare simpelthen sådan nogle situationer som den her, hvor Lose bare er en fantastisk kammerat. Altså, mange vil mene, at det er jo mærkeligt at have et forhold til en lærer. Jeg finder det ganske naturligt. Lose er altid for mig, når jeg har brug for hende, og så er hun bare min bedste ven. Hun er altid med til at bare det er som en del af fællesskabet, når vi rydder op, og det er bare super fedt at se, at det vil hun også gerne være med til og sådan noget. Ja. Sådan rent objektivitet, så er du vel lidt en røvslikker. Røvslikker? Det vil jeg ikke betragte. Og altså, du får fjernet din 70% fravær. Jeg tror, vi stopper her. Det er faktisk... Det er spørgsmål, det der. Det gider jeg ikke være med til. Det var ikke de præmisser, som der skulle følges, så yes. Jo, men nu følger jeg jo bare... Nu er det her. Så smutter jeg. Jeg tror, det er en fantastisk lortdag.